I digital markedsføring er det vigtigt at forstå modeller, der kan drive indtjeningen, herunder brand equity til revenue-modellen. Denne model viser, hvordan en virksomheds brandværdi kan omsættes til indtægter. Ved at implementere denne model kan man maksimere sin indtjening ved at udnytte brandets styrke. Brand equity handler om kundernes opfattelse og tillid til et brand, hvilket kan føre til øget kundeloyalitet og højere salg. At forstå forbindelsen mellem brand equity og finansielle resultater er altafgørende for langsigtet vækst i det digitale markedsføringsunivers. For at opnå de bedste resultater er det vigtigt at fokusere på konsistente og værdidrevne markedsføringsstrategier. Disse strategier styrker forbrugernes opfattelse af brandet og skaber tættere relationer til kundegrundlaget. Brandværdi påvirker direkte virksomhedens evne til at tiltrække og fastholde kunder. Et stærkt brand kan skabe en positiv indflydelse på kundernes valg blandt konkurrenter, og høj brandværdi fører til større tillid, bedre kundeloyalitet og mulighed for at kræve højere priser for produkter. Mærkeværdi kan måles ved hjælp af forskellige metoder, såsom markedsundersøgelser og analyser af kundetilfredshed. En nyttig metode til at evaluere brandets ydeevne er gennem omsætningsvækst, kundeloyalitet og medieindflydelse. Net Promoter Score, eller NPS, kan også anvendes til at vurdere villigheden til at anbefale brandet. At opbygge stærk mærkeværdi kræver strategisk branding og markedsføring, hvor digital markedsføring spiller en central rolle. En klar og konsistent brandidentitet er afgørende for genkendelse og forbindelse med målgruppen. Kommunikation er nøglen til effektiv forvaltning af brandværdi, hvor sociale medier og e-mail bliver anvendt til regelmæssig interaktion. Feedback fra kunder bidrager til forbedring af produkter og tjenester, hvilket styrker relationen mellem brand og kunder. Når virksomheder overvejer en indtægtsmodel, er det vigtigt at forstå de grundlæggende principper for indtægtsgenerering og strategier, der kan øge indkomsten. Integrering af mærkevareværdi i indtægtsmodellen kan maksimere indtægtsmulighederne og styrke markedspositionen. Indtægtsmodeller relaterer til de måder, virksomheder tjener penge på, og effektive modeller er fleksible og skalerbare. Strategier som prismodeller, produktdiversificering og partnerskaber kan maksimere indtægterne. Mærkeværdi påvirker også indtægtsmodellen, da en stærk mærkeværdi gør det lettere at tiltrække og fastholde kunder. Forbedret brandopfattelse giver mulighed for at tage højere priser og lancere nye produkter mere effektivt, hvilket fører til mere loyale kunder og en bæredygtig indtægtsmodel. At investere i sit brand og levere forventninger, der styrker kundeoplevelsen, er derfor afgørende.